folkens, velkommen til. Lang historie kort. Jeg prøver bare at vlogge. Fra nu af vil jeg prøve. Okay, jeg ligger meget tryk på prøve. At vlogge. Næsten hver dag. Kommer ikke sådan til, at der skal komme en ny video ud hver dag. Jeg prøver at holde mig til omkring 1-2 om ugen. Men i hvert fald, at jeg er i gang. Nærmest hele ugen. Og på en eller anden måde viser mit liv frem. Så lad os bare komme i gang med dagen, I guess. Okay, så. Så jeg skal på teater i dag. Jeg skal have lavet noget med frokost til mig, som jeg kan tage med. Fordi jeg pisser nær, jeg gider ikke køre en intro først. Okay, så vi skal bruge rugbrød. Fuck. Smør. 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 Løbstart. Salami. Skål. Fuck! Jeg håber fandme ikke, jeg har fået mast det her for meget. Fucking, så er det muggen. God damn it! Hvorfor er den våd? Hvad fanden gør jeg så? Hvad fanden gør jeg? Altså jo, jeg kunne sagtens bare tage en Netto, ikke, men... Jeg gider bare ikke bruge penge i dag. Lad os snakke lidt. Jeg tror, jeg går ud fra, at Munk han kommer her snart. Han er fri om en halv time. Så han er her vel omkring klokken 2:30 eller et eller andet. Oh, fuck no. Nå, jeg skal på teatret i dag. Jeg skal have dans. Jeg skal have drama. Vi har lige fået materiale til vores udtalelsesprøve til efterårsstykket. Så det er jo bare sindssygt. Fucking nervepigerne. Altså jo, jeg er ret spændt på det hele. Og jeg har egentlig meget god fornemmelse omkring det. Men det er stadig pisse nervepigerne, mand. Jeg kan rigtig godt lide sådan at spille og sådan. Jeg kan også godt lide at vise, hvad jeg kan. Men jeg fucking hader auditions. Det er jo ikke fordi, jeg ikke tror, jeg er god nok eller noget. Og det er heller ikke fordi, at sådan, uha, jeg tør ikke at gå til auditions og alt muligt. Fordi jeg ved godt, det er jo en del af det hele, mand. Men. Det er pisse nervepigerne, fordi man ved aldrig, hvad det der judging, de der mennesker, der skal dømme en, og der skal uddele rollerne. Man ved jo aldrig, hvad de synes. Fordi de er altid sådan, de kan godt sådan sidde og smile, men så kan de også godt alligevel tænke, at det er pisse dårligt. Man kan selv stå med sådan en følelse af, at sådan, ej, hvor gjorde det godt. Jeg tror virkelig, at jeg får den her rolle, jeg søger, eller whatever. Og så får man den overhovedet ikke. Eller også kan man tænke, ej, hvor gik det bare dårligt, og så får man rollen, ikke? Altså, det er fuldstændig fucked up på en eller anden måde. Og jeg hader bare den der uvidenhed om, at sådan, måske kan du få den her rolle. Måske får du den ikke. Fucking nej. Men jeg skal i hvert fald øve mig. Jeg har fået min søster til at hjælpe mig med at øve til den danseaudition, vi har. Nu har jeg jo ikke rigtig set mig danse, vel? Og det skal vi være rigtig glade for. Jeg kan ikke danse overhovedet. Hvis jeg øver mig længe nok, så kan jeg godt en enkelt koreografi, eller dem jeg har lært. Men min søster, hun er danser. Så jeg håber sådan lidt, hun kan hjælpe mig lidt på vej. Ellers så er jeg sådan lidt på røven. Altså jeg synes altid, nu har jeg kun været til de her danseauditions en gang. Men sidste år synes jeg, at det var en meget svær dans. Altså det var ikke fordi den var svær, men den var svær i forhold til det, vi lavede i stykket. Så jeg forstår ikke, hvorfor. Ja. Men nu skal jeg øve mig på den der skide monolog, som jeg har, og jeg skal høre sangene igennem. Og jeg tror ikke, jeg kan vise det, fordi jeg tror ikke, jeg må. Nej tak, jeg vil ikke købe noget. Hvad vil du sige til, at jeg sælger den her ikke så splinter nye knallert? One time offer. Det eneste jeg skal have for den knallert de der, det er en monster og adgang til dit hus. Seems legit. Ja, come on. Det virker sgu færdigt. Jeg har ikke noget monster. Ej, okay, så vi kan også vinde one. Nu er jeg allerede inde i dit hus. Så hvis jeg bare får lov til at tage al din mad, alt hvad du ejer, jeg oversætter din YouTube-kanal. Du giver mig alle dine skills.
fuck, der får jeg ikke noget af. Fuck dig. Hvad sagde vi? Åh, fucking lorter nu, mand. Jeg fucking elsker dig. Jeg fucking hader dig, mand. Jeg fucking hader dig, mand. How y'all doing? Bare sådan en lang skoledag, det kan du jo valg til, hva'? Det er fucking dropout! Børn, der går i skole, hva'? Nå, hvad så? Var det en lang dag? Jeg ved ikke, hvordan vil du forklare, at jeg kom en time for sent, fordi DSB ikke gad fucking virksomhed? Nej, fordi DSB ikke får jeg stod på vandløs i en time. Det var slet ikke, fordi du bare lige havde lyst til at sove en time ekstra. Altså, det var det også! Jeg ville gerne, at jeg kom for sent til toget, så jeg ville komme for sent, men DSB hjalp ikke! Efterfulgte 4 fucking timer med matematik! Jeg gider ikke mere! Jeg vil gerne sove! Det gik overhovedet ikke særlig smooth. Så de sidste par dage her har gået sådan meget stille og roligt. Det er torsdag i dag. Jeg fik en kommentar på min livet som dropout video. Som havde spurgt om det ikke kunne være lidt... Vær lidt ensomt. Jo. Det kan det godt. Det kan virkelig være ensomt en gang imellem. Rigtig ofte. Men det er heller ikke så slemt, at jeg behøver at græde over det, altså. Jeg synes, det skal være ret stolt over mig, altså. Det der at græde på kommando, det er fandme ikke lige det nemmeste. Hold da kæft. Men jeg fik sgu da tårer frem, man. Kunne man overhovedet se det? Ej, det håber jeg virkelig, ellers er der sgu da alt for meget arbejde. Jeg håber, jeg fik en god thumbnail. Så der er rigtig mange, der har det sådan lidt med, ej, jeg vil aldrig nogensinde græde på YouTube. Det er egentlig min første gang, jeg græder på YouTube. Det er det syge krokodiltår. Jeg føler mig som Pia Laursen, mand. Jeg er fandme stolt af mig selv. Hold da kæft. Nå, ja, tilbage til emnet. Nej, men jo, det kan være utroligt, utrolig, utrolig ensom til tider. Nu er jeg rigtig heldig, at Munk, han kigger forbi rigtig ofte. Og jeg er rigtig meget sammen med ham. Og der er nogen, der mener, at mig og Munk, vi ser lidt for meget til hinanden. Så meget, at nogen mener, at vi er det er vi ikke. Jeg har ikke noget imod folk, der er det, men det er vi ikke. Selvom jeg ser Munk rigtig ofte, så når jeg så sidder herhjemme alene på mit værelse, og selvom min mor hun er hjemme, ikke, så kan jeg godt føle mig ekstremt ensom. Og det var jeg helt klar over. Det var fuldstændig klar over, da jeg tog valget om at droppe ud af gymnasiet for at forfølge min drøm. Fordi jeg var godt klar over, at der var en masse socialt, jeg ville cut fra. Og jo, jeg kan godt sådan være lidt sådan nederen over det en gang imellem. Men det er ikke sådan, så jeg fortryder min beslutning. Fordi det gør jeg ikke. Jeg fortryder på ingen måde, det her gjort. Jeg fortryder ikke, at jeg har droppet ud. Jeg fortryder ikke, at jeg tog så svært et valg for nogle mennesker. Tog så unormalt et valg. Egentlig bare er afhængig af, at jeg kan få nogle roller. Nogle betalte roller. Snarest muligt. Fordi ellers bliver det rigtig svært at klare sig alene, nu hvor jeg fylder 18 snart. Og jeg vil helst stikke ud i, at jeg skal have et normalt arbejde. Men det kan jeg jo selvfølgelig risikere. Det er en stor risiko for mig. Jeg hader sådan nogle normale jobs. Jeg har haft et job i Netto, som jeg har snakket om her tidligere på kanalen. Og jeg kunne ikke klare sådan noget. Både fordi jeg ikke kunne klare butikken generelt. Fordi jeg ikke kan klare at være i sådan noget supermarkedlys. Det har sådan noget bestemt lys i et supermarked. Som jeg ikke kan klare at være i for længe, fordi så bliver jeg fuldstændig sindssyg. Og så er det den samme bip-lyd igen og igen. Bip, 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 bip.
Altså, jeg kan godt se, hvad jeg mener, ikke også? Hver gang man møder på arbejde, så skal man egentlig gøre det samme. Trimme, sæt varer på plads, sidde i kassen, whatever. Det er jo det er sådan meget standard, normale jobs for en ung arbejder. Jeg arbejder i supermarked. Jeg ved godt, der er andre muligheder, selvfølgelig. Men jeg kan bare ikke lide den måde at arbejde på. Med et normalt job, med sådan en chef og sådan. Jeg ved godt, man har jo en form for chef på et filmsæt og på et teater med instruktører og produceren og sådan. Men det er på en anden måde. Jeg føler, der er en anden connection mellem skuespiller og instruktør og sådan. I hvert fald er, hvad jeg har oplevet. Og det synes jeg er rigtig rart i forhold til alle andre ting. Så jeg vil rigtig gerne takke af for den her video. Hvis I godt kan lide den her måde, jeg vlogger på, og synes det er en ting, jeg skal keep up, så smid gerne et kæmpe stort fedt like. Skriv noget i kommentaren, det vil jeg sætte super stor pris på. Er du ny her på kanalen, så hej, mit navn er Sebastian. Jeg er gymnasiedropout, freelance skuespiller og utrolig inaktiv YouTuber. Ikke længere særlig inaktiv, forhåbentlig. Så subscribe! Følg mig på Instagram, den står nede i et af hjørnerne. Jeg er begyndt at være utrolig aktiv derinde, så følg med der. Det kunne være super fedt. Og ellers, så ses vi i min næste video. Hej folkens.